Fat det, han er bare en lille dreng fra første G. Han sagde hej hej, men vi sagde nej nej. Verden kan ikke vende i dag, nej. Smid det skrald ud, men du siger der er ikke nogen skrald i spand. Så smid det i lommen og gå med det let, indtil du finder en spand, der kan holde på det skidt. Tror du han fatter den? Er han helt okay? Armene nede, jakkerne på. Det er ikke stort, hvorfor? Få lidt ro på. Vi vil glæde penge, bukserne nede, og vi famler i blinde. Så hop ind i bilen, carpool, små skridt, hvis I klarer det skidt. Fremskridt! Ja, altså, hvorfor fanden kan I ikke bare huske at pande alle sammen? Hjælp os med at hjælpe jer. Sammen gør hinanden bedre til at miljø forbedre. Verden har brug for os, selvom du er på trods. Så tænk på næste gang du smider ting ud i ingenting. Gør en indsats og ikke lad som om du er ligeglad. Vær lidt glad og lav dine børnebørn om til lykkebørn. Jeg tror de fatter det. Det er lidt mærkeligt at de ikke fatter det. Fordi altså nu har vi sagt det rigtig mange gange nu. Klar til at pande, tjek min stil. Det er ikke nogen joke, samler flasker op. Gå hårdt på min pandblok. Gaderne med rodan, halskædende ring. Pander som en konge, for kroner i sving. Hør flaskerne klirre, ingen til at spille. Pand skal i gear. Fra i morgen til aften på min pand og det sø. For miljøet og lommen, det er min pand-melodi. Forny din mindset og giv panden en chance. Og gør det med elegance. Så stop med at kant og begynd at pand. Ja, altså, det er jo noget sygt noget, det der med, at folk ikke kan finde ud af pande, mand. Ja, det fandme egentlig lidt et mysterie. Kassen er jo kæmpe stor i forhold til det der mega lille skraldespand. Ja, og de er overalt, de står i Ø, V, altså i alle drivhusene. Det kalder den måske. Ja, det gør den nok også. Ja, altså, det er fandme... Nu tænker du over det, altså... Det er jo vildt nok, at hvis vi ikke gør det, så ender vi jo bare med at smadre vores jord, og de kommer til at vokse op i sådan noget lava-landskab. Det er crazy. Eller hundefrysende kulde. Det, altså... Vent. Hvad skal jeg derovre? Kan du se den der første gang der? Kan du se, hvad fuck han laver? Er han været sådan noget skraldespand i stedet for? Er det pand? Jeg tror, det skulle da pand, mand. Vi er fucking smadret! Skal vi fucking... Den der for...